det åbnede op for mit syn på bæredygtighed på en helt anden måde, end jeg egentlig havde troet før. Risanalysen er et rigtig godt værktøj. Og det er uanset, om det er økologisk eller konventionel. For som sagt, der er rigtig mange områder, som ikke har en pind med økologi at gøre, men som har meget med dansk landbrug og bæredygtighed at gøre. Bæredygtighedsanalysen går jo også ind på arbejdsmiljø og økonomi og jordtryk på jorden og nedmuling af halm og alt sådan noget. Det der edderkoppespind, som ligesom kommer ud af analysen, det er jo rigtig spændende at kigge på. Og det er jo sådan, man kan ligesom tage det op en gang imellem og sige som en huskeseddel. Og ja, altså, der er lige et område, hvor vi måske ikke er så bæredygtige. En øjenåbner, en huskeseddel, et strategisk værktøj, en stige til at løfte sig og plukke de lavt hængende frugter. Riseanalyse bliver de danske landmænd beskrevet vidt forskelligt, men langt de fleste er enige om, at analysen giver en ny tilgang, ikke blot til bæredygtighed, men til selve ens virksomhed. Landbrug og Fødevare og Seges har arbejdet med og videreudviklet rise siden 2013, og i dag tilbydes analysen til både økologiske og konventionelle landmænd. Jeg sidder i økologisektionen for under Landbrug og Fødevare, og der har vi selvfølgelig også arbejdet med bæredygtighed og hvad det rører ved. Og det var en af de første år, jeg sad der, at vi bestemte os for, at Riese skulle ligesom være det værktøj, som man skulle bruge til at vurdere bæredygtighed. Når analysen er gennemført, ser landmænden sine indsatser fordelt på en slags edderkoppespind med 10 punkter. Langt de fleste spotter herefter nye muligheder og synergieffekter. Arbejder man med det ene ben i bæredygtighedsproblematikken, så giver det effekter på andre områder. Nogle af de landmænd, vi her har talt med, er også blevet inspireret til at igangsætte andre og nye initiativer. Carl Thøgersen har indtil nu fokuseret på planteavl, men nu starter han en økologisk ægproduktion. Han planter en skov med 7.000 træer, som hønsene skal gå under, fordi det minder om artens oprindelige habitat. Han har også fået oprenset 8 små søer på sine jorder, som nu bidrager positivt til biodiversiteten for særligt padderne. Esben fra Varde satser på grønne marker hele året, fordi det giver frisk foder til køerne. Og Niels fra Falslevgård har eksempelvis igangsat morgenmøder for at sikre, at alle medarbejdere kommunikerer og trækker i samme retning. Vi har også været inde og kigge på vores energiforbrug, og vi har været inde og kigge på vores forbrug. For eksempel en lille bitte ting, hvor vi gik over fra bæreposer af plastik til bæreposer af papir. Og som Carl Thøgersen siger, jeg er begyndt at tænke over det på en helt anden måde. Og der er mange ting, som egentlig ikke koster alverden, men hvor vi kan gøre noget, så vi bliver bedre. Nu er der bare tilbage at spørge, hvad ville du gøre for at blive bedre og mere bæredygtig, og kunne en Riseanalyse hjælpe dig på vej?